Nip-Uni Julie Jacobsen, bedre kendt som Nip, blev et kendt ansigt, da hun deltog i den store bagedyst i 2017. Siden har hun delt ud af sine kager og sit liv på Instagram. For 2,5 år siden blev hun mor for første gang, men nu fortæller hun på Instagram, at hun ikke længere danner par med sønnens far. Det her har ikke været nemt at skrive. Faktisk må det siges at være det hårdeste opslag, jeg har skrevet, og det har taget tid. Esben og jeg har valgt at gå fra hinanden. Den hidtil sværeste beslutning i mit liv. En beslutning om, at det er for det bedste, at vi går hver vores vej, men det gør ikke beslutningen nemmere, skriver Nip og fortsætter. Nogle gange er det at gøre alt ikke altid nok, og det kan være svært at se i øjnene. Det knuser mig, at jeg føler, at vi svigter vores løfte til Milo om, at vi 3 skulle være en familie. Jeg er samtidig lykkelig for det lille menneske, vi sammen har skabt. Han er vores lys i mørket. Der hersker ingen tvivl om, at han er det mest elskede lille barn, og i øjeblikket forsøger vi begge at skåne ham og passe så godt på ham som muligt. Drømmen om at være en kernefamilie med sønnens far er ikke den eneste drøm, Nip har måttet opgive. Sidste år smuldrede drømmen om at leve som selvstændig af sit bagværk og sin Instagram, da hun ikke længere kunne få enderne til at hænge sammen. Dengang lagde hun vægt på, at man kun fortryder de chancer, man ikke tager, og derfor ville hun ikke fortryde noget, hun havde kastet sig ud i. Det lader da heller ikke til, at Nip skal lede langt efter opbakning og støtte i den svære tid, hun nu står i. Kommentarfeltet vrimler nemlig med søde ord fra en lang række kendte og ukendte mennesker. Blandt dem er blandt andet Julie Krieler, Bolette Birk, Maria Mainz og Miki Scheng.